Og så er der ikke flere pakker. Jeg kan se en til. Hvad siger man så, børn? Tak, julemand. Rigtig god aften. God tur. Hej hej. Og prøv lige vise ham ud. Han skal videre. Man må ikke se kanen, børn. Han har travlt. Man må ikke kigge efter kanen.